Hun har en smuk krop. Hun har en smuk krop. Jeg har en tynd krop. Jeg har en tynd krop. Hun har tynde arme. Hun har tynde arme. Jeg brækkede min arm. Jeg brækkede min arm. Jeg brækkede min næse. Jeg brækkede min næse. Min næse klør. Min næse klør. Min ryg klør. Min ryg klør. Jeg har en tatovering på ryggen. Jeg har en tatovering på ryggen. Han har en bred ryg. Han har en bred ryg. Dette bord er bredt. Dette bord er bredt.